Okay, hvis vi skal lave nail art med fjer, så skal vi starte ud med en nude basefarve. Det kommer an på, hvad for en farve hud du nu engang har. Så vælg, hvad for en der passer bedst til. Så skal du bruge en dotting tool og små pensler. De er ret små, dem her. Så skal du bruge en stor glimmer, altså en chunky glimmer, en topcoat og en basecoat. Og så skal du bruge en sort nejlak eller en sort akrylmaling. Jeg laver det med akrylmaling, for det synes jeg er nemmest. Ja. Og så start med at lave dine negle i en nude farve. Jeg bruger den her Essie, hvor der ikke står noget navn på. Fedt. Den passer bedst til. Nu har jeg så gel polish på, så jeg ligger ikke base coat, men det burde man gøre. Men det gør jeg ikke. Så må vi se, om det er blevet lort. Jo, det gør så. Okay, så skal vi i gang med at tegne. Smid noget sort lak eller sort akrylmaling op på et stykke papir, eller hvad du lige har i nærheden. Den her. Så tager du din lange af de små pensler. Den her, den er lidt længere end de andre, som du kan se. Eller hernede nok. Så tager du og dypper den i din akrylmaling eller nejlak, eller hvad du nu har valgt at bruge. Og så laver du en lang lige streg cirka fra bunden og op. Sådan her, skråt. Det bliver ikke skide god, den her streg her. Sådan der. Så har du en lang sort streg på. Så tager du en lidt mindre pensel. Det vil jeg gøre. Det vil jeg nemme. Så tager jeg den her, som er en del mindre end de andre. Og dypper den i akrylmaling. Så laver du små, tynde streg ud fra midten af fjeren her, eller der skal blive fjeren, og så tegner du ud. De behøver ikke at være præcis overhovedet, det er slet ikke nødvendigt. Så start fjerne ned, eller stregerne ned i bunden, de skal være en del længere og en del tykkere end den oppe i toppen, så det bliver sådan mere realistisk. Som I kan se, så bliver de lidt længere og lidt tykkere, dem der er hernede, end dem der går op, som så bliver små og lidt mere ildfarne. Og bare tegne med lette strøg, der er slet ikke nogen grund til at presse særlig hårdt, for det skal nok blive på, som I gerne vil. Så er der et stykke fjer på den negl her. Så vil jeg jo gøre, for at gøre det lidt mere spændende, så vil jeg gøre det den anden vej nu. Så vil jeg tage fra den her op, og så op en gang her. Og så måske lave den lidt mindre. Eller større for den, så jeg tror den bliver lidt større, den her. Igen, små strøg. Som så går op og bliver lidt længere. Og det er egentlig en meget, meget simpel teknik. Bare start med lange strøg, som går op og bliver kortere, og de må gerne være vildfarne, og det må gerne se lidt fjollet ud til at starte med, fordi det er de helt små streger, som gør, at det ligesom forbinder det hele, og det kommer til at se godt ud i sidste ende. Jeg vil lave noget variation, og så vil jeg vende nogle af dem lidt om, så de ikke alle sammen er ens, så lave en, der måske går lige op her, så næsten lige. Og det skal bare være en helt lige streg, og så tager man så den lille pensel en gang igen, og laver lange strøg, som går op og bliver mindre. Og det gode er med akrylmalingen, hvis du laver en fejl, så kan du altid bare fjerne det igen. Der skal ikke noget i gang med neglefjerner eller noget som helst. Det er bare at lave en. Og altså fjer er jo i sig selv meget abstrakt, så det er jo ikke noget, der behøver at være smukt eller noget. Det pynter vi den til at være bagefter. Så var der endnu en lille en på lillefingeren nu. Så
tager vi lige den sidste store hernede på Los Tommeltotters. Den kan så være lidt større, fordi tommeltotten er jo sjovt nok en større flade tegn på end de andre negle er. Det er fuldstændig det samme. Små strøg, eller lange strøg, som går op og bliver mindre. Så kommer den sjove del nu. Tag din chunky glitter her. Det er Party of Five fra Wet n Wild. Tag dit papir. Og tegn sådan nogle streger på papiret, fordi du skal nemlig kun bruge de helt store stykker. Så læg noget nejlak på der, som jeg har gjort her. Det bare ligger der. Så tager du dit dotting tool, og så fisker du ligesom de stykker op, du skal bruge. Det kan godt være rigtig tricky. Og så sæt dem langs roden her. Skal vi lige finde det? Der. Sæt den i den første streg, du har lavet en gang. Og ja, det er lidt tricky at fiske dem op, men det er værd bagefter, når man ser det. Og de behøver ikke alle sammen at være sølv. Det er, hvad man lige er til, og hvad man lige synes klæder fingeren bedst. Nu tager jeg altså de helt store stykker sølv her. Og det ligner næsten små sten, men de er lidt anderledes i strukturen, så det er ikke helt det samme. Så kommer der ligesom nogle små sten op i midten der. Og det vil egentlig bare fortsætte med på alle 5 fingre, så det gør jeg lige. Og lige sidste etage her. Når du er tilfreds, og din nejlak eller akrylmaling har tørret, så smækker du noget topcoat på. Jeg bruger Szechuan eller Szechuan, eller hvordan fanden det nu man skal udtales. Som du bare lægger på, altså som du vil lægge dem på. Og så husk at forsegle enderne ved lige at køre et ekstra strøg henover, så det ligesom kommer på negletippen. Og når du så har lagt top på, så er du egentlig færdig. Det er også et design, der bare kan bruge som en enkelt accent nail, hvis du bare har brug for noget et eller andet. Lige for at pifte den ene negl op. Det tager jo ikke skide lang tid at lave, et kvarter cirka. Så er man færdig. Og hvem bruger så et design, der kun tager et kvarter? Det er også ikke nogen, der